tunge, det der er blå. Så hvis de spiser sådan en her bubblegum. Har de haft det lavet til noget synligt, men nu er hun her ikke. Så ja, hun er lige blevet hentet af sin mor. Og jeg har kun 11% tilbage. Og klokken er om 20 minutter. Så klokken 6, altså 18:00. Klokken 6 om morgenen. Så ja, og jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Hvis I ikke har opdaget, så bare filter jeg på. Men jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Altså, hvad på det siger? Fjernsyn. Jeg tænker, at jeg går på min lade, fordi jeg har kun 9% tilbage, så ja. Okay, bare. Vi ses. Jeg tror, at jeg vil lægge en video op hver dag, når jeg har lyst. Så der er ikke nogen specielle tidspunkter, men bare kom ind og kigge. Hej alle sammen, og like og abonner, så jeg bliver rigtig glad. Og jeg elsker jer. Husk aldrig at dømme på jeres udseende, eller hvordan folk er, fordi inde i er de helt specielle. Hej.